Hej og velkommen til den her video. I dag spiller jeg Jurassic World The Game. Svært er ikke lyd. Men i den her video... Sådan. I den her video skal vi klare den her quest og se hvad vi får i den her pakke. Og så slutter jeg en. Så jeg tænker, den siger camp, complete 5 battles events. Okay. Vi kan også lige lave den her, hvis vi vil. Skal vi det? Ja, vi skal det. Så er vi på, skal vi sige, dog. Og den bruger vi den. Det må være fint. Men sidst men ikke mindst. Ja, lad os bare tage det. Ja, næppe. Hey. Så det her, den her battle, det gør så jeg lige unlocker noget. Det kunne være meget fedt for mig og for jer. Måske, hvis I gerne vil se videre på den her episode 3, tænker jeg det. Ja, du kunne bare have brugt en. Altså, de her AI's, der kæmper. Sådan der. Den her både er min dog og min. Okay, det er lidt lige meget, fordi vi har jo gassen her, som der er 421. Det er jo rigtig godt. Jeg skal lige prøve at skrive det her. Så brøler de. Jeg kan godt lide, de brøler på samme tid. Der kom der ud. Så er det vores tur. Jeg bruger bare en 6. Jeg skal ikke prøve som alle de der andre 8 og 7. Skriv i kommentaren, hvis jeg skal lave 8 og 7. Så har vi lige noget med det. Og det betyder, at jeg kan købe den til mit drejende her. Elefant i level 20. Det er sådan en meget underlig elefant, fordi jeg forstår ikke, hvorfor de her horn er ved kæben. Altså. Men jeg kan da lave den her ud af den. Jeg tror, det meste af horn, man skal bruge til den. Så har jeg sådan lidt den her, jeg kunne lave. Hvis jeg kunne lave den her, ikke? Så vil jeg ikke gøre det, fordi så vil jeg lave en Andromenos, det vil jeg hellere. Men til det før, og den skal jeg faktisk ikke meget lidt. Og lidt før, jeg tænker bare, at vi går i kampen med. Ja. I næste video, tror jeg, så kommer vi i level 45, og så unlocker vi Isla Sorna. Og det er der med alle mine gode dinosaurer skal være lige nu. Så sidder de bare hernede og laver ingenting og hygger med hinanden og taler og har du haft en god dag. Men jeg kan lave en Andromenos, hvis jeg havde den her i level 10. Level 20. Så i Andromenos, som ikke den er så god i level 40. Men lad os gå til kampene. Okay, jeg også lige stå med. Hvad kan man egentlig få her? Hvis jeg havde Legendary Hybrids, det er legendariske hybrider, står der på dansk, hvis jeg oversætter. Event battle, okay, det kan jeg faktisk ikke. Jeg skal bare gøre sådan her, fordi så har vi klaret missionen efter den her kamp. Godnat. Og hørte I det? Det er min mave. Kaboom.
Ja. Heja. Ej, den her er effektiv, men jeg kan stadig få den ud på 2 slag. Den, lige meget hvad, kan den ikke få mig ud. Ja. Farvel. Nat. Okay, hvorfor fandt jeg også de andre 2? Jeg kunne bare have brugt den her. Der klarede jeg vist lige en mission. Ikke rigtigt? Hallo? Okay. Så bare det her. Jeg gør bare lige sådan der, så sådan her. Fordi så har jeg jo klaret det, kan man sige. Hvorfor har jeg ikke complete? Nå, nu forstår jeg. Det her ikke, jeg kommer ikke til at gøre det. Jo, måske, jo, overveje det. Survival, nej. Nej. Hvor meget er det her til? 3 dage. Okay, jeg laver en video, hvor jeg ikke taler. Det er hurtigere, fordi jeg vil hellere sidde i min stue og lave det. Og så prøver jeg at få den her, okay?